Hej og velkommen tilbage til vores filmserie omkring vedligeholdelse af stilladsmateriale. Denne gang vil vi igen koncentrere os om et aluminiums opgangsdæk. I det tilfælde her er det fordi, at hængslet er knækket af, og vi vil så montere et nyt. Og det gøres jo ved, at den bliver popnittet fast med 6 popnitter. Og dem har vi liggende her. Og vi kan jo prøve at se, om hullerne passer med det nye beslag. Og det gør den jo. Så til det stykke arbejde og til at fastgøre det, der vil jeg benytte en ret kraftig model af en popnittetang, der ligesom er en saksepåvirkning her. Og det gør jo, at kræfterne de meget hurtigt bliver overført. Så vi vil prøve at montere det. Og det var der jo, så at sige, ikke nogen ben i. En nem montage af et nyt beslag. Nu når vi har den herinde, kan vi jo lige se, om låsen den virker. Og lave en kort gennemgang af dækket. Det virker jo meget fint. Låsen lige så. Popnitterne er monteret hele vejen rundt. Lige så op i vangerne og så over i endestykkerne, hvor kløerne de sidder. Så vi kan returnere det her dæk tilbage til brug ude i området. Tak for nu.